og velkommen til den her video. Video, der er lavet i samarbejde med Samsung og Envy. Jeg er taget til Italien, og i dag er jeg mere specifikt i Firenze. Og jeg skal bruge min Samsung Galaxy S9 Plus til at finde vej rundt i byen. Samsung har lavet en funktion, der hedder Bixby Vision, hvor du kan enten pege med kameraet mod steder for at finde ud af, hvad det er for et sted, eller du kan få den til at guide dig hen til restauranter eller bestemte sværdigheder. Så det kommer jeg til at prøve af i dag, nu hvor jeg skal prøve at komme rundt i Firenze. Jeg tror, vi skal prøve at finde kirken. Så det kommer til at være vores plan i dag. Lad os bare komme afsted. Kirken var sindssygt flot, men der var en lang kø til at komme derind, og derfor valgte vi, at det blev ikke i dag, at vi skulle det. Til gengæld har vi været ude og shoppe lidt, og vi har spist noget frokost, og nu skal jeg sådan hele den store flok, vi har stadig to familier, ligesom finde hinanden igen, for at vi kan finde et sted, hvor vi skal spise aftensmad, så det tror jeg bliver super hyggeligt. Jeg kommer tilbage fra Firenze, og nu er jeg mega, mega træt. Vi har fået god mad, vi har set en mega flot by, og jeg har fået testet Bixby Vision på min Samsung Galaxy S9 Plus. Så det har været en mega fed dag, og nu tror jeg bare, at jeg skal på hovedet i seng. Tusind tak, fordi I havde lyst til at se med. Det er jeg rigtig, rigtig glad for, og så håber jeg, at vi ses i min næste video.